Sproget, som denne film omhandler, er menneskets forudsætning for at udtrykke sig og kommunikere med andre. Det sker ikke kun gennem det talte eller det skrevne sprog, men også gennem kropssprog, mimik og billedsprog. Børn udvikler deres sproglige kompetencer gennem samvær, oplevelser, leg, fortælling samt planlagte og uplanlagte aktiviteter i hverdagen. Med det sagt vil vi se videre på, hvad forskellige byer gør for at stimulere og udvikle børns sproglige færdigheder. Grevinge er en lille stationsby i Nordvestsjælland med beliggenhed i Odsherred. Med den nette sum af 644 indbyggere udgør Grevinge et samlet areal på lige knap 355 kvadratkilometer. Grevinge Legeplads er med sine hele 2 faciliteter et attraktivt samlingspunkt for Grevinges børn. I Grevinge by er vi også så heldige at have Odsherreds loppe- og genbrugsmarked hver søndag fra kl. 10 til 16. Her glæder folk sig i alle aldre til at mødes over en kop kaffe eller et stykke lagkage og udvikle deres netop sproglige færdigheder. Okay, indrømmet at Grevinge ikke er den helt store fortaler for sproglig udvikling. Dog er man i Grevinge så heldig, at der er opført dette lille lokale, der hver aften, når mørket falder på, danner ramme om lange intellektuelle samtaler. Det skal dog lige siges, at her medbringer man selv mad og drikkevarer. Det er dog ikke kun det talte sprog, man gør en dyd ud af at udvikle og stimulere. Denne bygning er nemlig også opført i den sags tjeneste, at børn og unge kan udvikle deres skriftlige færdigheder, engelske såvel som danske. Smørum ligger i Nordsjælland og er en landsby i Egedal Kommune, Region Hovedstaden. I Smørum Sogn ligger der faktisk hele 3 skoler, og også hovedbiblioteket for Egedal Kommune findes her. Her bor Freja og Magnus. Synes du, det er sjovt at bo her i Smørum? Ja. Hvorfor? Fordi der er legepladser herude, og der er en hel masse venner, jeg har. Her er det altså disse skønne legepladser, der her refereres til. Med rutsjebane og gynger. 2 år. 7 år. Shake that ass, bitch, and let me see what you got. Just shake that ass, bitch, and let me see what you got. Just shake that ass, bitch, and let me see what you got. Just shake that ass, bitch, and let me see what you got. Og til synet af disse smukke, naturskønne omgivelser har vi blot at sige, Vil du have en kage? hvilket med det samme bringer os videre til Skibby. Tak. Skibby ligger i Nordsjælland og er en by i Hornsherred med hele 3.139 indbyggere i 2013. Og det er altså her, at selve Ole Fint Jensen er borgmester. Med det går vi videre til Lille Karleby. Lille Karleby er nævnt for første gang i 1257. Landsbyen ligger stadig, som den oprindeligt blev etableret, ned for bakkerne, som hæver sig vest for landsbyen. På denne måde er landsbyen med til at markere det smukke landskab, den ligger i. Tør man ellers begive sig ud af Lille Karlebys ellers så befærdede veje,
er det ikke aktiviteter for børn og unge, der først falder ind i øjnene. Men begiver man sig over bygrænsen og ind i hjertet af selve byen, til lille Karlebys stolthed, finder man sig selv midt i et ungdommeligt og fascinerende univers. Sandy, tell me about it. Stop. Lille Karleby har altså en masse gode tilbud til børn og unge rundt om i kommunen. Blandt andet en ungdomsskole, som giver en masse gode gratis tilbud. Heriblandt ungdomsskolen Musical, som denne gang fremfører selveste Breathe. Og med dette fantastiske indslag vil vi sige tusind tak, fordi I gad at se med.